Det som jeg skal præsentere for jer nu. Der er mange, der har spurgt i de senere år, hvordan mødte I hinanden? Og det, jeg har ikke sagt det før, nu vil jeg sige det. Jeg var henvist til sådan et kursus på et hold for os, der havde lavet selvværd. Og vi skulle prøve at få lidt mere selvtillid, og det var et udmærket kursus, og jeg synes også, det gik bedre og bedre. Vi stod altid af med at stå i en rundkreds bag ved hinanden og klappe hinanden på og sige, du er god nok, du er god nok, du er god nok. Så gik vi ud i livet på den måde. Og der kom der en ny mand med, og det var en ganske ung, tynd mand, der kom ind. Han sneg sig langs muren ind, og vi kunne næsten ikke slå over ham. Han var så hændet, at han ikke rigtig kunne få det frem, han gerne ville sige. Og jeg synes, det siger lidt om den slags kurser. De virker. De virker. Fordi jeg skal præsentere Huxi Bach. Og så er der måske nogen, der tænker, at han behøver at gå så længe på det kursus. Og så er der også nogen, der siger, at var han ikke med sidste år? Jo, det var han godt nok. Men det var fordi, sidste år var han ikke sangskriver. Han ville bare gerne med til Tønder, så nu de skrev nogle sange. Og så skrev han nogle sange, og det gik godt, så har han skrevet nogle flere sange, så nu er han med som sangskriver for første gang. Og der gør jeg imod ham, fordi der kommer Huxi Bach. Tak skal I have. Prøv at klappe lidt mere, det er godt for mit selvværd. Kan I tro? Niels og jeg var de eneste, der skulle gå et år om. Godt nok, men vi hyggede os. Det var dejligt. Og tak fordi jeg måtte komme igen. Det er jo jeg havde en meget dejlig aften sidste år, og jeg er meget glad for at være her igen. Så det er en stor ære. Og også lidt vanskeligt, for nu skal jeg lige finde ud af, hvad for en af de her ledninger, jeg skal bruge. Og det er den der. Godt. Således. Er det sådan en test, at de binder sådan meget filtret? Det skal nok gå. Der er ingen svar overfra, det er en test. Nu spørger jeg lige ud, er det her en del af kurset? Okay, godt nok. Om der er hul i den, så skal det nok gå. Som sagt, som Niels sagde, så var jeg inviteret med sidste år som en art løsgænger, og nu har jeg så fået lov at komme igen som sangskriver. Det er ærefrygtindbydende på alle måder, men også det har jeg hygget mig meget med de sidste tid, fordi jeg har sådan gået og tænkt meget over, hvad jeg skulle skrive om. Og der har jeg fundet ud af, at det emne, jeg har været lidt optaget af sådan i forhold til sangskrivning, det er selvbedrag. Det er sådan en tendens, jeg fornemmer, jeg er ude i samfundet. Nogen vil måske også mene, at I ser på det lige nu. Men lad nu det ligge. Nej, selvbedrag, det synes jeg er sådan en spændende ting. Især personificeret i en mand inden for de seneste sådan, ikke så mange måneder. Jeg ved ikke, om I kan huske Fredericias tidligere borgmester Thomas Banke. Som jeg virkelig, der var en spændende mand. Der var fuld i ham. Især fordi det der med, at han ligesom... Han synes, at han var Fredericias bedste borgmester nogensinde, og det kunne sådan set ikke blive bedre end ham. Selv ikke, at han begyndte at bruge falsk navn og kalde sig Julius Juliusen og tage morfin, og der var alt muligt galt. Men alligevel kunne han ikke forstå, hvorfor folk syntes, det var så mærkeligt, at han var borgmester. Og det synes jeg det var på en måde flot. Det synes jeg. Og jeg husker også et pressemøde, han holdt lige inden han så blev nærmest tvunget til at stoppe, og jeg kan huske, at han ligesom sagde, jamen altså, jeg skal da selvfølgelig fortsætte som borgmester. Jeg skal bare ikke have noget kommunalt kreditkort. Ellers så går det fint. Jeg skal ikke lige have noget med penge at gøre overhovedet. Men ellers er jeg afgjort den bedste kandidat. Og inden i Thomas Banke, der er der en spændende hjerne, synes jeg. Et spændende menneske på mange måder.
Og jeg ligesom prøvet at sætte mig ind i, hvordan han havde det med det hele. Og det kom der en lille sang ud af, som jeg gerne vil spille for jer. Fredericia, hvad mere vil I egentlig have? Jeg har givet jer alt, mit blod, min sved og ny asfalt. Står I der, siger jeg til grin, bare på grund af lidt morfin. Når jeg så et kørselsfradrag, eller nogen kørselsfradrag, øl og vin og fri forplejning, faldt navn på tandlægeregning, hash, joints, amfetamin, falske møder og kokain. Men helt ærligt, det er da småting. I ved jo godt, hvem I vil have. I vil have mig. Ja, vers mere. Fredericia, hvem vil I ellers have? Tror I virkelig nogen af jer kan det helt unikke, som jeg kan? Står I der og siger jeg til grin, bare på grund af lidt morfin. Når jeg så et kørselsfradrag, 400 meters kørselsfradrag, øl og vin og fri forplejning, faldt navn på en tandlægeregning, hash joints, amfetamin, falske møder og kokain. Helt ærligt, det er da småting. I ved jo godt, hvem I vil have. John F. Kennedy, min store helt. Vi ligner hinanden på stort set hver eneste felt. Så spørg ikke om, hvad borgmesteren kan gøre for dig. Markere borger, spørg hvad du kan gøre for mig. JFK tog også stoffer, og ligesom mig blev han et historisk offer. Det er næsten uhyggeligt, så meget vi ligner, så det er med stolthed stemme, når jeg siger, ich bin ein Mediziner. Fredericia, ved I hvad jeg kan? Jeg kan mærke, at jeg er blevet for stor. For stor til jer og her hvor I bor. Så nu sætter jeg kurs imod Christiansborg. Og så er jeg minister inden et år. Så skal jeg fandme se kørselsfradrag, tusindvis af kørselsfradrag, mere bøder, mere forplejning, faldt til navn på hver eneste regning, hash joints, amfetamin,
skudt mig lige. I ved jo godt, hvem I